ham med den der lifeleash der. Det er sådan en, der tager et sekund at kaste eller sådan noget. Ja, okay. Men den har god white AOE ja, okay, in front, altså. Okay. Kommer du ikke herovre og hjælpe mig, John? De to, jeg tror, de kommer ned. Nå, bare bliv derovre, Charlie. Jeg kommer. Ja. Okay, det stinker jeg, der er. Han piller ved det hold. Hvor ligger hans traps? Så bare lige gå lidt frem, så står han der. Jo, han kan godt. Fuck det der. Jeg ligner dem, der får kills, bare vi får dem. Ja, han blev bare grillen. Vi har også afgivet det der afgivet. Vi har den der kugle. Total luder. Charlie går efter det, kan du bare høre. Han sidder og venter med angreb, indtil han mangler et hit. Total luder, mand. Foster lige sig selv. No, I cannot. Oh no. My powers are like... Hvordan kunne du så spille med ham her, jeg spiller med? Hvordan jeg vil spille med? Nej, hvordan du kunne spille med ham, hvordan man kan spille med ham? Fordi jeg bare... Good choice. Au, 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 au. Jeg tager op i skud, når jeg bliver lidt vildt. Det nu, når jeg tager 60% duration og set up from bla bla bla. Det er den der shift der. Så får jeg 60% ekstra varetid på det med. Det bliver fucking luksus, mand. Hvad er det så næste tid på hvad? Så den varer, den varer lidt hurtigt. Den tager kun 1,5 sekunder ekstra, ikke? Ja, nej, den tager jeg også om. Ja, men når det er, så tager den der shift, så skyder han også hurtigt. Ja, når du bruger den. Lige præcis. Og den har jeg gjort, at den varer længere tid. Ja, det gør jeg ikke, at den skyder hurtigere længere tid. Hvad mener du så? Den der, du siger, du har taget der, der vil jeg ikke have den, men jeg siger, at... jeg kan ikke se det bag. Ja, helt sikkert. Fordi det, der gør, du skyder hurtigere, ja. We're breaking through the defenses. We're breaking through the minion portal. Eller skifter. Ja, okay. En af de to ting, der er, du skifter fra en tæppel fra ja, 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 ja. Og det er det, der gør det for den der skilling. Pas på, jeg ulti, Charlie. Jeg står og venter på, du skal poppe ulti. Hvis du for eksempel laver... kaster på, og så laver bare normal attacks ind til... Ja, det er sikkert hurtigt. Langsomt igen. Ja, ja. Langsomt, så tager du op på. Ja, og så bogen igen. Og så bogen, og så bogen, og så bogen. Okay. Hvad siger du så med det, at jeg tager 60% duration af den her bogen? Au, au, au. Jeg ved ikke, hvad de her bogen skal være, hvis jeg skal. Hold her, tænker jeg, minions killed by service primary attack charges her magic school. Den er også nice, jo. Ja. Men så er det hver gang, så er det hvis du defender, så hver gang du dræber en minion, så skifter den skole, og så får du hårdt bra, og skyder du hurtigt, ikke? Okay, på den måde. No one to hold up. Ellers er der den der S, at 60% til book up club, eller 60 damage, det går, hvad jeg skulle tage der. Man skal også lige finde det rigtige build. Nogle tur, de kommer igen med herovre. Hov, ja, jeg har sgu lægge dem herovre. Jeg var lige tilbage. Ja, det er for nogen, du lagde der. Det er power-ups. Der er allerede power-ups herovre. Ja, det ved jeg om. Det er jo givet det samme. Det er ikke morges Charlie, mand. Men det er okay. Ja, jeg har ikke. Vi vinder jo om lidt. Det er bare sådan, så vi har flere buffs hurtigt. Ja, så må du ikke tage dem, din bums. Så luter han dem, den bums. Jeg vidste ikke, om vi ville have den. Jo, derfor står og venter på at sige, er du klar? Min væg bliver den også op, og det er testet. The trap is waiting. Åh nej, det virker alligevel ikke derinde. Jeg er hjemme på, hvad jeg sagde. Ja, de er faktisk syge på, hvad jeg sagde. Ja, det er bare svært. Ja, jeg går over og tager den der. Ja, det er. Ja. We are breaking through the defenses. The rift is falling. Ja, hvor er vi siger den? Ding, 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 ding. Så sart. Jeg så det hele, mand.